Ikke mindre end 18 hunde og valpe har vi igen hentet fra samme sted, som hvor vi også hentede de sidste 13 hunde. Det vil sige, at på under en måned har vi fået overdraget hele 37 hunde fra to dyreværnssager. Blandt de nyankomne, der er der to hundemødre med hver især deres tre nyfødte valpe. Dem har vi sendt i kærlig pleje, hvor de skal være, indtil de er gamle nok til at få nye hjem. Heldigvis så har de fleste af hundene det rigtig godt. Noget af det, som jeg lagde mærke til dengang, at jeg ankom til ejer, hvor jeg skulle hente alle de her hunde her, det var jo, at nu var gruppen blevet lidt mindre, så nu kunne man også bedre se hver enkelt hund. Og det var især, at valpene, hvor det her det er en af dem, de havde slet ikke fået den socialisering og prægning, som de havde behov for. De gemte sig simpelthen bare bag deres flok. De var slet ikke vant til mennesker. Så der ligger en del arbejde i at få dem godt socialiseret nu. Fælles for dem alle, det er jo, at de har ikke været vant til særlig meget. Det har tidligere ejer slet ikke kunne overskue, og sagde derfor også ja tak til vores hjælp. Heldigvis så er alle hundene nu hos os. Og vi introducerer dem stille og roligt til, hvad det vil sige at have et godt og aktivt hundeliv. Tusind tak til alle jer, der har støttet med 30 kroner eller mere, da vi hentede de første 18 hunde. Og jeg kan fortælle, at flere af dem har fået nye kærlige hjem. Men det er jo klart, at nu har vi fået endnu mere at se til. Har du lyst til at gøre en forskel og hjælpe os med at gøre dem klar til adoption, så kan du MobilePay 30 kroner til vores MobilePay nummer 111 421. På forhånd, tusind tak for jeres støtte og jeres hjælp.